Hej og velkommen her til borekrattet nummer 7 i Lyngby. Vi står nu ved Viggo Møller Jensens eget hus, arkitekten Viggo Møller Jensen. Og det er jo tegnet i 1939 og opført som kombineret bolig og tegnestue til ham selv. Nu er vi faktisk færdige med restaureringen. Det eneste vi mangler, det er nogle ting herude i haven. Og vi har været i gang, det er jo sikkert et års tid siden, at vi købte stedet her. Og det har fået en stor tur, og det har været meget med fokus på CO2. Og få et bedre indeklima inde i huset og få en bedre varmeregning og så videre. Men det er altså både ude og indvendigt, og det har fået en helt store tur. Det var sådan, at huset havde faktisk slet ikke nogen bevaringsværdi, da vi overtog det. Men ved en snak med kommunen, så fik vi faktisk overbevist dem om, at det var sådan set bevaringsværdigt. Altså vi har jo en lille forhåbning om at måske få det fredet i virkeligheden. Vi synes, det er et rigtig, rigtig vigtigt hus. Det er jo en betydende arkitekt, Viggo Møller Jensen, som har gjort sig gældende inden for dansk arkitektur i rigtig mange år. Og det er jo så hans eget bud på, hvordan han vil bo og virke. Så det er kombineret bolig og tegnestue, der er opført her. I 1939, han var, jeg vil ikke sige lige uddannet, han var 4 år forinden var han blevet færdig som arkitekt, men var allerede godt i gang. Og huset her er jo ikke et udtryk for, selvom det er fra 39, så er det jo ikke funktionalisme. Det har længe været i gang. Noget af det første, et af vores egen hus, det er faktisk Edvard Heibergs eget hus i Hormondsvej, som blev opført i 24. Så det er jo allerede i gang. Det her det er mere sådan bedre byggeskik-tradition, som går igen. Håndværket er ret betydende i det hus her. Og det er tydeligt også, når man kommer ind og ser, at Viggo Møller Jensen har jo også en baggrund som tømrer, faktisk inden han bliver arkitekt. Facaderne er renset grundigt i dag. Der var en meget stor vedbænd her, som groede op, stod faktisk som en kæmpe stor kage på huset og var groet ind i taget og ned i væggene og så videre. Så den har vi jo fået ned og overvejer, om vi skal tage livet af den simpelthen, fordi den er meget aggressiv. Omvendt så har vi sat spalier op, som I kan se, som også var oprindeligt. Vi har haft stor hjælp selvfølgelig af at gå ind i arkiver og spørge folk osv., som har kendt huset, ikke mindst Viggo Møller Jensens datter, som vi købte af. Hun har også kunnet fortælle os en masse ting. Og så har vi haft historiske fotos, som også har hjulpet os en hel del i hvad vi egentlig skulle gøre ved det. Og facaderne er renset af, og så er de blevet kalket. Det er jo en gul mursten, der sidder inde bagved. Så de blev kalket, ikke fulddækkende, det er de aldrig været, det er laserende kalk, så man stadigvæk har fornemmelsen af stenen inde bagved, den her gule sten. Og her har vi så hoveddøren, og entréen herinde. Og der kan I se allerede, at der er sådan et tapet. Og det er faktisk en rekonstruktion af det oprindelige tapet, som vi fandt herinde. En lille fli af, og så Nationalmuseet de kunne fortælle mig, at der fandtes faktisk en tapetbog inde på Danmarks Designmuseum, hvor man kunne se det her tapet. Så jeg fik lov til at komme derind og fik fat i bogen og fik målt mønstret op. Og så sammen med den der lille fli, at vi havde af et enkelt af blomst, det hedder blå kornblomst, og det er et FDB-tapet, der er lavet i 1943. Så fik vi så mulighed for at måle det op og se på farverne og alle de her ting, og det blev så sendt til lim og håndtryk i Sverige, som laver tapeter på original vis, altså med de rigtige farver og pigmenter og papir og alt det her. På den gammeldags trykmaskine, det er jo limfarver det her. Det er en ret fantastisk proces. Der har vi faktisk en film, der ligger på vores hjemmeside, som vi kan prøve at gå ind til. Der kan man se hele processen. Det er ret fantastisk, den der gamle 100-årige maskine, hvordan den laver tapet. Så det har vi fået lavet noget. Vi fik lavet 10 ruller, og jeg har brugt de 5 af dem herude, og så vi har noget ekstra liggende til en gang, hvor det skal tapetseres om igen. Men det er den blå farve, der ligesom kan gå igen her, kan I se. Det er også den blå dør herinde, og så er det de blå lister heroppe ved trapperne, som ligesom er den gennemgående farve herude i entréen. Og så har vi køkkenet her, og det I kan godt se allerede nu, det er ret smalle døre. Og som Viggo Møller Jensen sagde, der er ikke plads til, at svigermor kan gå igennem. Og det var en meget sjov bemærkning. Så har vi fået at vide, at Viggo Møller Jensens datter, at der lå en rød linoleum herude på gulvet.
Og det har vi så lagt igen, og der har vi prøvet at finde en farve, som matcher de røde klinker, der ligger ude på badeværelset. Og det synes vi sådan set, der lykkes meget godt. Køkkenet her har vi ført tilbage til de originale. Hvis vi starter med overskabet her, så var det desværre forsvundet i forbindelse med handel, men vi havde lavet lidt opmålinger og havde også taget nogle fotografier ved nogle besigtigelser herude, så vi kunne lave et skab fuldstændig magen til. Så det er så kommet op igen. Vi har så også gjort det, der er jo en serveringslem her fra køkkenet og så ind til spisepladsen inde i stuen. Det hul, det var dobbelt så stort. Det har vi ført tilbage til den oprindelige størrelse igen, og det passer så er der symmetri i køkkenet, så skabet det ender simpelthen, hvor hullet det starter. Så er der ny køkkenbordplade. Alle skabe nede og låger så nede nedenunder, det er originalt. Køkkenvasken her er også den originale, og så er der jo nogle sjove ting i huset. Der er 4 sjove. Der er jo serveringslemmen, som er sådan en reminiscens, kan man sige, af Bauhaus og alle de der ting, at huset skulle være en maskine og smart. Det er sådan set det eneste, der peger tilbage på funkis i det her hus, kan man sige. Og her har vi udkast til skarn direkte. Så dengang der havde man jo en skraldespand stående udenfor. En åben skraldespand, det må man ikke have i dag, på grund af rotter og alt det her. Så skal man jo så stille køleskab og fryser op her. Sådan kommer det, et ganske lille køkken, men sådan er det jo overalt. Det er et lille hus. Og så er der et skydedør her med nedgang til kælderen. Det er også praktisk. Og nu kommer vi så ind i opholdsstuen. Den rosa farve her, det er det første farvelag, som huset var malet med i sin tid, da det blev opført. Inklusiv også radiatoren der og her. Og den er ført tilbage igen. Og hvis du prøver at se her, og jeg så stiller mig herover, så kan jeg se, at der er rigtig mange farver. Der er blå, og så er der en grøn markering omkring hoveddøren derude, og så er der havestuen herinde, det fortæller jeg om lige om lidt, som er i den der gule farve, og man fornemmer jo også, når man kigger ud af døren her, at den grønne farve, også er her. De vinduer, der er sat i her, det er termovinduer, men så tynde, som vi kan få dem, ikke? Og så er de så lavet i trukket glas, altså ligesom man lavede gammeldags vinduesglas, så der er lidt mere liv og spil i det. Men der er lavet mange forskellige løsninger. Herover der har vi så lavet, som vi kan se, der er forsatsrammer med trærammer, og det oprindelige vindue, det sidder jo så herinde bagved. Og det kan man sige, det er jo en reversibel ting, som på et tidspunkt, hvis man ikke vil have det, eller finder en smartere løsning, fordi der dukker noget nyere op, som er mere diskret, så er det sådan nogle ting, man kan fjerne igen. Så det har jeg det helt fint med. Gulvene herinde, trægulvene, dem har vi passet meget på. Vi har virkelig prøvet at rense dem af flere gange, og vi kan ikke få dem mere rene end det, man ser her. Og vi vil ikke slibe på dem, fordi de er simpelthen for tynde. Så det er sådan, som det ser ud, og de her gulve, dem har vi været meget høje over, fordi jeg har fået at vide af Viggo Møller Jensens datter, at han faktisk selv har lagt de gulve her, og ligger på sine knæ og sømmer dem til, så det har vi virkelig bevaret hele vejen igennem. Vi prøver at smutte ind i havestuen her. Det er så sådan et glasvindue her, det er jo ud til entréen. Fordi når først man får lukket hoveddøren derude, så er der rimelig mørkt, men så får man altså lidt lys ind den her vej. Og så det her skabelonmaleri, der er lavet her, det er lavet af Viggo Møller Jensen. Jeg tror, at datteren har vist haft en hånd med på det. Og det er jo fordi, om søndagen, så holdt Viggo Møller Jensen af, der var en briks her, og fortalte børnene historier, sådan meget Kipling-inspireret, altså Junglebogs inspireret. Så derfor kom der de her motiver op. Med forskellige fugle, nogle flyver og nogle flyver ikke osv., og blomster og bregner og ranker osv. Sådan et fantasifuldt rum, som kunne ligesom være bagtæppe for de historier, han fortalte. Og det tror jeg, at børnene de havde meget fornøjelse af, og det har vi simpelthen synes, at det var så vigtigt at bevare det her. At vi har haft Nationalmuseet på, fordi der var jo et sted, hvor der var huller, og hvor der var lidt fejl og mangler osv., som efterhånden, som det jo har mange år på bagen. Så de har siddet med små pensler og retoucheret efter osv. Så det har vi bevaret.
I kan se på radiatoren og ved hylderne her, det er samme rosa farve, som er på væggen inde i stuen. Og plantekassen her, den var gået lidt til, så der har vi lavet en ny. Og så har vi lavet et forsatsvindue her, som er et aluminiumsramme, der er sat op, så man kan åbne, og så kan man faktisk åbne vinduet. Det er jo et jernvindue, altså en jernramme, meget tynd jernramme, der sidder i det oprindelige vindue herude. Så det har vi prøvet at lave så diskret som overhovedet muligt. Også igen, altså for at få et bedre indklima og få noget varme. Altså, jeg kan sige, selvom vi har lavet de her tiltag, at vi sparer 25-30% nok, vil jeg tro. Alt efter hvilken adfærd folk de har. Men altså teoretisk set, så det ved man jo aldrig. Altså, det kommer an på, hvem der bor i huset. Altså, er det en ældre person, som fryser meget, så bliver der måske skruet op for det hele. Omvendt så kan det også være, at man kun varmer nogle af rummene op. Er det en børnefamilie, og teenagerne, de glemmer at slukke for vandet og alle de der ting. Så det er meget svært at sige. Men altså, hvis man regner teoretisk på det, så er det de der 25-30%, som vi kan spare på det. Og det er helt sikkert, at vi har fået et mere tæt hus, og vi har fået et hus med et bedre indeklima. Hvis man får lavet en energirapport på det, så er det ikke en A. Det er det ikke. Vi er langt nede af listen, men det blev også klart alligevel et langt bedre og komfortabelt hus at bo i. Så er der soveværelse herinde. Og der er den her dejlige pastelblå farve på. Altså alle farverne, der er på væggene, det er limfarve, eller det er emulsionsfarve, det vil sige limfarve med lidt olie i, så gør, at det ikke smitter af. Men samtidig har det bevaret den her blødhed, og det tager rigtig, rigtig smukt mod lyset. Og det er jo vigtigt for, at en farve, at der er nerve i den, og den lever, det er, at den ikke er død, simpelthen, men at den leger med lyset på en god måde. Og når der er direkte sollys på, og nogle gange så changerer det her jo inden fra hvidt, og så over i den blå farve faktisk. Så det er en god indikator på, at det er en farve, der lever godt. Og den går igen, kan I se, oppe i skabene her, og faktisk også inde i klædeskabet her. Og helt hen på bagvæggen, der går den blå farve også igen. Og så er der skuffer her, originale skuffer. Og så her er der en lem, og den kan man lige sådan åbne her med foden, og så kan man sådan vide snavstøj i der, og det ryger lige ned til skruekedlen. Meget fikst. Og så er der en smal dør her, og det er ud til toilet eller badeværelset. Og det vil sige, at der er altså så gennemgang fra soveværelset her igennem badeværelset ud til entréen. Og herinde er det også de originale farver. I kan se, det er sådan lidt mere brækket hvid herfra og så ned til gulvet, og den er selvfølgelig mere tæt, fordi vi nu er ude i et vådrum. Men ellers badekar med den her lidt skrå væg og hulkælen fra neden, og sådan, det er fuldstændig originalt. Og fliserne herinde er også originale. Det eneste, vi har udskiftet, det er faktisk toilettet. Og så er der kommet nye bruser og sådan nogle ting på. Men så står det meget autentisk, og det er karakteristisk for hele huset her. Det er meget autentisk. Det er jo 80 år gammelt, og der er faktisk ikke ændret noget ved det. Så kommer vi ud i entréen igen, og så går vi op ovenpå, tror jeg, i tegnestuen. Og inden vi lige går derop, så kan I lige se, at den lille slisker, der er faktisk, altså, når posten smider breve i, så ryger det ud her, så ryger det ned på gulvet, eller man kan have en kurv til at fange dem i. Og hernede, der kunne man tage mælk. Så der er simpelthen en lille lem udenfor, hvor mælkemanden kan stille varerne ind. Og nu er vi så oppe i tegnestuen, det synes jeg simpelthen er super, super flot rum. Og det står jeg fuldstændig, som da Viggo Møller Jensen opdagede. De kan se, at den store radiator derinde, der har den der flotte okkerfarve. Det er faktisk en farve, som går igen på nogle af dørene nede i kælderen. Og vinduerne heroppe er også forsynet med forsatsrammer.
Den midterste del af vinduet her, det er jernvindue på samme måde som nede i havestuen, og så har man gående rammer herude i begge sider med almindelige trævinduer. Den dobbeltdør her, det er en rekonstruktion, som vi har lavet. Den er magen til den, der er nede i stuen, som går ud til terrassen nedenunder. Der har Viggo Møller Jensen sat en dør op, og det giver mindre lys. Og derfor har han så lavet et vindue herover, som vi har fjernet igen, så man fik lys ind her. Nu prøver vi at gå ud på tagterrassen, og som I kan se, så følger den jo tagets hældning på 14 grader. Og sådan var det. Det var godt nok blevet klodset op i mellemtiden, men oprindeligt så var det nede og fulgte fuldstændig tagets hældning. Og det har vi simpelthen så, når vi opfører det igen, fordi vi vil også komme hvis det skal op og være fuldstændig vandret, det kan ikke lade sig gøre, fordi så vi kommer helt herop. Men ellers har vi jo været rigtig glade for, at kommunen gik med til at give det bevaringsværdien 3. Fordi det har så betydet, at vi kunne arbejde på dispensation og ikke skulle følge de normale krav til isoleringstykkelser osv. Fordi så var hele arkitekturen blevet ødelagt, så var det en helt anden tagkonstruktion osv., som vi skulle have helt i det. Vi har kunne klemme lidt mere ind, og vi har brugt selvfølgelig nogle isoleringstyper klasse 34, som er meget bedre end det, der var oprindeligt. Og helt oprindeligt, så lå der jo en Akimotte, tror jeg det hed, som var sådan tjæret papir, som ligesom var syet, ligesom en ligesom det, jeg har på her med noget twilt ind imellem. Og så var der tang, det var fodret med tang, altså med ålegræs. Og 16 mm, så han faktisk på begge tage, så det har jo ikke givet meget isolering. Taget var godt nok efterisoleret, men isoleringen var ødelagt og var faldet sammen osv., så det var fint, vi fik fat i det. Så I kan se bjælkeenderne, der stikker derud, dem har vi udskiftet, fordi og en del af dem var ret medtagende af vind og vejr og råd. Og så var der nogle få tilbage, som godt kunne klare det, så tænkte jeg, nu tager vi det hele. Så de er så luset ud cirka en meter ind på taget. Og hele træfacaden der, den er lavet om igen. Og så har vi kunne lave væggen indad til cirka 10 cm tykkere, og derved har vi også kunnet få mere isolering i. Og det kan man slet ikke se det, når man er indenfor. Der er jo ikke nogen stuk eller noget, som vi har rørt ved. Det er fuldstændig nøgternt i sin udførelse. Så træfacaden her, alt træværk udvendigt, undtagen lige afslutningen der under eternitaget der. Det har fået trætjære 3 gange, og oprindeligt så var det malet med solinum, den der sortbrune farve. Det er jo forbudt i dag, som I ved, og derfor kan man ikke bruge det. Men trætjæren, det er faktisk det, der kommer nærmest i farve. Så skal det jo have en gang imellem, og det bliver en lille smule mørkere med tiden. Så det har vi der, og det er en dejlig duft. I kan se skorstenstoppen. Der kan I godt se, at den øverste meter der, faktisk ned til taget, det er muret om, fordi den var faktisk lavere. Nu har vi fået den tilbage til en oprindelig højde. Det er også det, vi kunne se på tegninger af gamle fotoer. Vi kunne tælle skiftegangen deroppe igennem, hvor mange der har været. Så nu har skorstenen fået sin oprindelige højde igen. Og vi har brugt en del krudt på at finde en sten, som nogenlunde matchede den originale. Og jeg synes faktisk, det lykkedes rimelig godt. Når der går et par år og så videre, så får det jo også patina, så falder det næsten fuldstændig sammen. Den store skorsten på den modsatte side af huset, altså den til pejsen, den har vi måttet mure om helt fra grunden af, fordi den var heller ikke muret i forband med muren og så videre, så og der var mange sten, der var gået i stykker og sådan noget. Så den er muret helt om, og så er der nogle enkelte sten i selve facaden, som vi også har muret om, fordi de var gået til, men det er ikke ret meget. Faktisk var det jo på mange måder, også når man er nede i kælderen, det er faktisk på mange måder et sundt hus, kan man sige. Der var meget skimmelsvamp og så videre dernede, rigtig meget endda, men det har vi jo fået muret ud, og det er jo fordi, der ikke har været luftet ordentligt igennem. Men nu har vi fået lidt varme på nede i kælderen, og vi har fået luftet ordentligt ud, og vi har fået alt skimmelsvamp faktisk er 2 omgange fjernet i huset her. Så nu skulle det være sundere at bo i, og formentlig også med en meget bedre varmeregning.